Mia Augustussen, fantastisk kamp. Hvad siger du til kulissen her i Jellerød Arena? Jamen, jeg synes, det er en mega fed kulisse. Jeg var glad for, at der kom så mange mennesker. Hallen var jo næsten fyldt, og de var med hele kampen igennem, og det er bare fedt. Og det er noget, man mærker derinde. Det føles som en opbakning, ikke? Helt klart. Altså, det rykker også tættere, og vi bliver også mere tændte, at de publikum er med. Så jeg håber også, de kommer næste onsdag, så når vi også spiller finaler. Hvad siger du til sådan en kamp her? Var den, som I egentlig havde forventet på forhånd? Jamen, man havde nok ikke regnet med, at det blev en særlig køn kamp, og det blev det heller ikke. Vi kæmpede 60 minutter, og det var det, vi skulle. Vi stod godt i forsvaret, og så skulle vi bare have sejren hjem, og det var det vigtigste. Og hvis vi kigger på det videre forløb, så må det også betyde en masse sådan rent selvtillidsmæssigt, at man ikke kun vinder i AFF-koppen, men også i slutspillet, ikke? Men helt klart, altså vi vil også gerne langt i de her kampe. Så har vi Esbjerg næste gang på hjemmebane, dem vil vi også gerne slå, og så ser det rigtig godt ud. Men hvordan vurderer du Esbjerg FCK sådan styrkemæssigt? Jamen, Esbjerg vandt jo også stort over FCK sidste uge. Jeg synes, at FCK har været lidt nede i en down-periode. Esbjerg har også gjort det godt. De spiller godt, da vi var nede i Esbjerg, så det er 3 gode hold, men jeg synes, vi har hold til at kan vinde over dem. Og hvad mener du, vi kan tage med os for den her kamp i dag? Fight og indstilling, vores forsvar, vores kontraløb, og så kommer resten også hen ad vejen. Tak for det. Det var så lidt. Camilla Dalby, hvordan oplever du kampen denne? Jamen, jeg oplever det som i starten meget en stresset kamp. Vi havde godt nok forventet lidt, at de ville gå op i det her 3-3, men det er altid svært at stå overfor. Men ellers er det generelt en grim kamp og bare ren fight fra vores side. Vi får ikke rigtig vores angrebsspil til at fungere. Så det vi vinder på, det er simpelthen, at vi bare står godt i forsvaret og kommer ud og løbe med dem. Kunne I mærke den her kamp fra Frankrig i benene, Camilla? Ja, man kan jo godt mærke, at man måske ikke lige har fået trænet så meget, siden vi kom hjem. Vi kom hjem mandag og fik ikke trænet der, så vi har faktisk kun haft en træning siden. Så det kunne man da selvfølgelig godt mærke, at man ikke lige havde været tilbage og sådan noget. Men jeg synes, mine ben har det fint, men man kan godt mærke, at man er i et hårdt program sådan på lang sigt. Men hvad så med forsvaret? Stod vi godt nok i forsvaret, som vi har snakket meget om, der vil blive meget afgørende? Ja, det synes jeg. Jeg synes selvfølgelig, at vi kan jo selvfølgelig ikke holde dem fra, at jeg overhovedet ikke at score. Det vil være det optimale. Men jeg synes, at vi får plukket de mest indspil, de kommer med. Og der er selvfølgelig Carmen, vi ikke lige får styr på, men så lad hende banke de mange mål ind. Hun kan ikke vinde alene for dem, så jeg synes, at vi stod fint. Men rent mentalt, så er det også fint, at man vinder i AFF-koppen og så videre. Men det vil også betyde en del alligevel, at man slår FCK i egen hule, ikke? I slutspillet. Jo, helt klart. Altså, det er, vi har en filosofi om, at vi skal vinde alle kampe på hjemmebane, og det gælder også, om det er FCK eller om det er et af bundholdene. Så det er bare fedt, at vi holder hjemmebanen og viser publikum, at vi kan finde ud af at spille håndbold. Og hvad vil en ønskeposition være? FCK, de måske taber til Esbjerg på lørdag. I Esbjerg, eller hvad? Så langt har jeg slet ikke kigget. Lige nu har jeg bare haft fokus på den her kamp, og så tænker jeg på Esbjerg-kampen. Så må jeg se, hvad de andre resultater om det giver bonus til sidst.